Hey YouTube og velkommen til. I dag der spiller vi noget survival inde på Carpacraft her. Vi vil lige hurtigt vise rundt i min base. Indtil videre så har vi, eller det her det er ikke alt hvad vi har. Skal vi se om vi har lyd på hovedet. Ja. Det her det er bare sådan en rød kiste vi har indtil videre, hvor vi har noget jern, noget bricks og sådan lidt. Herinde, der har vi vores kofarm. Der er ikke så mange indtil videre. Hvis vi går længere ned, så har vi vores kaninfarm herinde. Der er heller ikke så mange. Og længere nede, så har vi vores kyllingefarm. Så vi går home igen. Så har vi noget vand her. Det viser jeg hvorfor. Så skal vi hernede. Hernede har vi vores sugarcane farm og vores vandmelon. Her der har vi vores hvedefarm. Her har vi vores sådan lobby ting. Så har vi kartofler, gulerødder. Så kan I se her, vandet det kommer herop fra, så løber det bare hele vejen ned. Så tog det ikke så lang tid at få det her til at få hele vejen ned. Så har vi chest room her. Det bliver større end det der. Heroppe der har vi crafting room og enchant room. Og heroppe der har vi furnace room. Og så ovenpå, så heroppe der skal der være, der skal min makkers potion rum være. Og så ved jeg ikke om vi bygger den højere, men der skal i hvert fald være farm hele vejen ned til bedrock. Så snart vi har fået nok af alle dem her gulerødder. Det skal nemlig blive vores hovedmad, eller hvad man siger. Og det får magt til. Vi skal have noget mere lys ind i den her farm her. Så ja. Herover der har vi vores cobblestone, vores bricks, vores lapis, vores vi har ikke lige noget lige nu. Så vores dirt, alt vores redstone, vores diamonds, vores hvede, vores mob drops. Det her er alle mob drops vi skal. Så har vi diorite herinde. Så har vi jern herinde. Så har vi andesite, brød, gulerødder, læder, kartofler, gravel, bagte kartofler, stiger og kul. Og hvis der er nogen der spørger hvordan man laver det her, så er det fordi der står en normal chest her, og så står der en trap chest her. Og hvis vi lige skal vise hvordan man laver det til alle folk der ikke ved det, så tager man en tripwire hook. Vi skal bruge noget træ, det tror jeg faktisk ikke engang vi har. Men så laver du bare en chest, og så en chest der og en tripwire hook her. Og så har du sådan set bare en så har du simpelthen en trap chest. Og det, alle de her chests der står her, det er trap chests. Så vi kan lige rydde lidt op her. Og så har vi også det heroppe. Vi har en anvil der også. Det heroppe. Og hvis jeg undrer over hvorfor der er nogle kister her, så viser jeg det lige. Her. What the fuck? Det var lige en fugl der fløj ind i mit vindue. Nu ligger den og dør. Okay. Det her, det er vores auto smelter. Her i den her kiste her, der kommer vi kold i, og så kommer vi kød i den her. Så begynder den simpelthen bare at brænde, og så kommer det her ned i. Og så kan man jo sådan set bare sætte, at cobblestone det skal være næst. Og så har vi ellers bare furnaces derovre. Vi mangler lige et level, så laver vi en diamond pickaxe, og så går vi lige over en enchanter. Så går vi skal lige ned og vise minen her. Ja, vi går lige ned i minen. Vi skal nemlig have flere whale, som det her, så vi bare kan køre med en vogn hele vejen ned. Og så har vi også lidt strip minet her, sådan, så miner man sådan ud, indtil man ikke kan mere. Så 2 blok mellem, og så miner man ud, til man ikke kan mere. Så kan man se, om der lige ligger nogle diamonds eller sådan noget. Og det skal jeg så have gjort hele vejen ned. Så det er en lang mine det her.
Det bruger ikke så meget med igen, men det bruger fint nok med. Og så her, der har vi noget, ja, noget redstone, det skal vi også lige have. Fuck, jeg er syg til at hoppe mig. En der Sylvia Slimballs. God stavet med. Og så drejer vi den ellers bare her. Hvordan kan han taste så forkert på et tastatur? Jeg spørger bare. Det er ikke for at gøre grin med folk, men... What? Vi skal lige have noget kolos. Kom nu i level 30. Yay! Level 30. Fed nok. Jeg var da godt lige noget redstone der, jo der også. Home. Igen. Og hente noget damage. Ja, nu er fuglen død. Det var træls. Så må de skulle lige lære at få nogle øjne i hovedet. Bum. Har vi nogle sticks overhovedet? Vi har ikke en skid sticks. Det har vi lige om lidt. Vi skal lige hele vejen op. Nej, okay. Jo, for at sætte den der. Det var sæt mig close. Og ja, jeg har fået opgraderet til Windows 10, så det er bare lækkert. Vi kan se herude, hvor højt huset er indtil videre. Og det bliver i hvert fald dobbelt så stort. Det tør jeg godt at sige. Så skal vi egentlig bare den her vej her. Jeg kan ikke, jo, vi skal bare den vej der. Så kommer vi over til nogle af dem jeg boede sammen med. Jeg har mod på hans stream nemlig, så jeg får lov til at bruge hans enchant table i level 30. Så det er jeg da bare glad for. Og det er bare indtil vi får lavet vores egen. Vi skal være selvforsynet. Der er langt herovre. Jeg startede med at bo derovre på bjerget. Der lavede jeg sådan en lille indhak bare til at starte med. Så fandt jeg ud af, at jeg flytter et sted hen, og så starter jeg op med en anden ven. Fordi da jeg kom ind på den her server, der blev jeg tilbudt at bo der. De havde jo sådan næsten det hele. De har en mine, de har et hus, de har et dias, de har senge, de har træ, de har alle mulige mærkelige ressourcer. Og så kan vi se her. Hvis vi lige viser deres ud, så har de hvede. Kofarm ude bag den der hvede. Kartofler, gulerødder, gulerødder. Så er din træfarm hernede. Så har de sengen her. Så kan man herop, så har de deres kister. Her der er de deres enchant. De har også en autosmelter. Så står der her. Vand ud af huset. Mig. Og så rankings, det ved jeg ikke hvorfor. De har. Hvad er de i gang med at brænde det? Det er ikke rigtig noget. Vi skal lige bruge et crafting table. Så jeg kan bruge deres ting herinde. Okay, kom nu. Giv mig nogle Fortune 3 eller en Silk Touch. Kom nu. Wow. Kom nu. Ikke engang en fucking lort, mand. Oh my god. Ja, det var det der kan ske jo. Fuck, hvor dårligt, mand. Jeg vil have en Fortune 3. Eller en... Jeg beder ikke om mere. Fortune 3 Silk Touch.
Mest mangler vi kun lige at få 3 levels, så vi kan gå over enchant i nøen. Vi skal bare enchanted, indtil vi får fucking... Vi høster lige en masse kartofler her. Prøv at se, det der, det er spild af fucking guldblok. Sætter man den lige op for at få lys og noget. Hvad skal der ske derude? Og IP'en, den vil selvfølgelig være i description. I kan se, kun mig og Nico PvP derinde. Så ja. Vi gider faktisk ikke have plante kartofler igen. Så vi venter til den her, den giver overskud, og så begynder vi at plante på dem alle sammen. Vi skal lige herop og sætte alle kartoflerne til at brænde. What the fuck? Den er allerede i gang med at brænde. GJ. Den der. Men, hvor er det kobbel henne? Wait. Hvor fuck er det den? Putter der ikke en masse cobblestone i? Ah. I see. Lol. Sådan der. Så skal de brænde lidt. Hvad gør man for at få 3 hurtige levels? Men ja, jeg vil gå ned og mine her. Så laver jeg lige en lille timelap. Hvor vi miner. Jeg skal lige have noget hvede med til nogle køer. Så laver jeg lige en timelap, hvor der vi lige miner en del ud. Det bliver nok ikke den fedeste timelap, fordi jeg kommer bare til at mine sådan en lille linje der. Men ja, det gør vi alligevel, så vi ses til timelappen. Hej hej.